bronzespejlet her, hvor flot det står. Hvis det her går galt, så er det i hvert fald ikke min skyld, vil jeg lige sige, for det her er super okay støtteklart. Det ser meget, meget fornemt ud, det her. Ja, men den så til at tage lidt skade, før den sætter fast. Ja, så prøver vi lige at se, om jeg kan. Du kan godt holde op med at blæse, går det også, ikke? Og se, om den har brændt sig fast igen. Ja. Du må godt blæse lidt videre stille og roligt. Jeg har fået den anden bil klar. Ja, det spiller vi jo. Ja, det er lige blevet ringet efter. Nå, det er godt. Så jeg tror, jeg nemlig lige har gjort det. Det var godt. Det må du gerne. Jeg skal bare lige have skummet den der ind. Ja, det er også det, jeg tænkte på, Erik. Jeg synes, at vi skal have lidt tæt. Så brænder det. Nå ja, jeg skal lige have skummet den. Når jeg lige siger til, så binder vi lige den her op. Og så trækker du simpelthen bare bagud og lægger den lidt væk, fordi det er herfra. Vi tager den ikke godt, vel? Hvad tager du yderst eller inderst først? Jeg tager den der først. Og så er der en af de under begge. Hvor er Michael? 2 minutter, så kommer han. Ja, men det går ikke, det er nu. Han er lige på vej. Løb, Michael! Nu! Løb! Run, Forrest! Han lå ligesom en mand der over 50. Ja, det er sgu nu. Du er efterlyst, Michael. Nej, den er ikke. Så har du hørt det. Lige hernede. Er der nogen, der er klar med en træpind? Ja. Kom med. Læg den ned, hvor de nu lå. Yes, tak. Det ser ud til at gå rigtig godt. Den form. Nej. Men Bomben er jo kæmpe. jeg var mere bange for det hele, det sprøjter over. Ja, jeg er klar til næste. Det er jo de næsten ting, det kan ikke. Han er travlt, nu skal han have den anden en med sådan der stemme. Jeg kan ikke tale for satan. Pind væk. Tak. Og så skal han have pinde under. Tak. Det var varmt. Jeg vil også stå, men altså. Ja. Den tager også stråleramme. Håber jeg nok. Jeg har regnet rigtig godt med Michael. Han har i hvert fald ikke mere udtid. Nej, det er også det, jeg mener. Nej! Lige knap. Lige knap, Michael. Den Ja. bliver hovedløs. For mig er lige knap, fordi hvis du kan se det, så er den der fuldt op. Nej, hovedet er ikke med. Den ikke under sig. Hovedløs. Så mister den noget. Lad os nu lige se i morgen, hvordan det ser ud, ikke? Det der er i, det er jo, altså har jo alle de der revne. Og det har jo en masse af det. Så Der er kun det ene. Jeg tænkte, at det kunne være med tak for indsatsen.